to norske forfattere har snedet sig ind i Godmorgen Danmark denne her palmesøndag, men bare i bogform. Og nu skal vi så finde ud af, om de er værd at kaste sig over her i løbet af påsken. Og vi kan også blive velkommen til vores faste boganmelder, nemlig dig, Sofie Davidsen-Bille. Vi skal tale om to bøger, som vi har her stående på bordet. Den til højre for mig her, det er Disse øjeblikke af Herbjørn Vassbo. Og som anden, det er en bog, der hedder Og vejret skiftede, og det blev sommer. Og så videre, og det er en forfatter, der hedder Pedro Carmona Alvarez. To bøger har vi med. Hvis vi lægger ud med den første her i det tyrkisk omslag her, så er Herbjørn jo kendt for blandt andet at have skrevet Dinas bog, som også senere er blevet filmatiseret. Og nu er hun så aktuel med den her bog, Disse øjeblikke. Disse øjeblikke, hvad er det for nogle øjeblikke, der ligesom danner grundlag for hende på? Det er både de øjeblikke, hvor man ligesom sander, hvad det er, man har. Hvad det er, de øjeblikke, der definerer, hvad man er, ens baggrund til øjeblikke, men også der, hvor det går op for en, at det ikke er alting, man kan ændre. At man selv må skabe noget og leve med de ar, man nu har, men at man ikke kan genopfinde alting. Okay, så hvad er det, bogen handler om? Jamen, den tager virkeligheden tråden op for den bog, hun skrev sidste gang, som hed 100 år, som var sin egen families sidste tre generationer af kvinder. Der mere eller mindre slutter med hendes fødsler til hendes første barneår. Og så tager den så tråden op fra hendes teenageår frem til, hun bliver en forfatter, en anerkendt forfatter. Og handler så om det liv, om at slippe væk fra en far, der har misbrugt hende, og sådan et meget lukket, meget patriarkalsk norsk samfund. Er det så selve den incest, som du antyder lidt i det, du fortæller det? Er det incesten, der fylder som tema i bogen, eller er det mere det at være kvinde og kæmpe for noget i en svær tid, og så skulle stå på egne ben og klare sig? Nej, altså jeg synes, incesten har fået en stor plads i omtalen af bogen, fordi hun taler så ærligt om det, og fordi at hun er det er et stort forfatterskab, og hun er en stor karakter i nordisk litteratur. Men jeg synes mere, jeg synes, den spiller en mindre rolle, som altså at være beskrevet, men den spiller en rolle i forhold til, hvordan hun definerer sig selv, og hvad hun skal prøve at komme væk fra, og så hun ikke kan hænge sig fast i det, men er hun nødt til selv at skabe det, hun nu vil have. Hun kan ikke give andre skylden. Ja, og den er jo så også selvbiografisk, så den tager udgangspunkt i hendes eget liv. Hvordan kommer det til udtryk i bogen, synes du? Jeg synes ikke, det nødvendigvis er en kvalitet. Jeg synes ikke, det er noget, man skal hæfte sig ved, at det er virkelighed. Altså, jeg synes, det ville være lige så god en historie, hvis det var fiktion. Fordi det handler i virkeligheden om et relativt lille liv, som de fleste af os jo har. Det der med at være almindelig er noget, vi alle sammen må døje med. Men altså, give sig hen til at give sig selv lov til at tro på, at man kan noget. At hun rent faktisk sætter sig ned, selvom hun er i dybt ulykkeligt ægteskab og er blevet mor alt for tidligt. Og sådan, og prøver at skrive og tænke, måske kan jeg det rent faktisk godt, selvom at folk siger, at jeg ikke kan noget. Og især mændene i det der lille samfund, hun bor i, siger, at hun ikke kan noget. Ikke? Og hun ikke må især. Og hun er kvinde. Og hvem henvender den sig til? For nu kan jeg høre, at den er meget sådan tematiseret omkring kvinder og hele den problematik og den opvækst, hun har haft. Hvem er så målgruppen for den her bog? Altså, hun har jo en meget fast læserskare i forvejen, fordi at hun er så prisbelønnet og så dygtig, så især lyrisk. Altså, man kan godt mærke, at hun er startet i med at udgive digtsamlinger og et meget lyrisk smukt sprog. Så den faste læserskare vil blive ved med, at synes, det er vidunderligt. Men alle, som synes, at det er interessant, hvordan kvindeformen og kvindelivet har ændret sig undervejs, især i de der lukkede nordiske samfund, det synes om. Og så skal vi til. Jeg skal have nogle stjerner. Hvad vil du give? Jeg vil give 5. Jeg vil give 5 stjerner. Ja. Jeg synes, det er en vanvittig god historie, ligegyldigt om det er virkelighed eller ej. Og hun har et meget, meget ærligt sprog, og som sagt et meget lyrisk sprog, hvor hun er netop god til at indfange de der små øjeblikke, hvor noget går op for en, som man ikke nødvendigvis i øjeblikket ved er en stor ting, men som viser sig at være det, når ting går op for en om en selv. Det er ret stort. Okay, 5 stjerner til den første bog. Så lad os springe videre til den anden, der har titlen Og vejret skiftede, og det blev sommer, osv. Lidt pudsigt titel af Pedro her. Hvad handler den bog så om? Den handler om, det er den er fortalt gennem en teenage-piges stemme, gennem samtaler med hendes far, og så i tilbageblik, hvor hun fortæller sin forældres historie, og hvordan hendes mor som norsk immigrant i USA, og hendes far som amerikaner, havde sådan den store, lykkelige, smukke amerikanske 60'erne kærlighedshistorie, med Cadillacs og sommerkjoler og skønt. Og så,
kommer de så ud for en meget stor ulykke. Familien skal komme sig over en sorg, der måske er større end hvad der reelt er muligt at komme sig over. Og vælger så at flytte tilbage til Norge, så moren kan have sin familie omkring sig. Og så handler det i virkeligheden om det der med, hvorvidt det er muligt at genskabe lykke, og det er muligt at få lykken tilbage, hvis man har været udsat for stor sorg, eller om man skal acceptere, at sorgen er en del af den, man er, og at man ikke kan forvente, at noget kommer til at ligne sig selv nogensinde. Jeg ved, du vil heller ikke afsløre, hvad det er for noget, vi har. Det synes jeg er fint, så lad os beholde det som en overraskelse til de læser, der jo springer på den. Den overvindelse, hele den kamp for at komme ovenpå igen, ovenpå den sorg, som du fortæller om der, hvordan bliver det skildret sådan i bogen? Hvad er det for et sprog, der bliver brugt? Jamen, det er alt sammen skildret, sådan som titlen også antyder. Det er sådan et staccato-sprog, som er, at livet jo ligesom bliver ved med at fortsætte omkring en, og så skifter vejret, det bliver sommer og så videre. Og på en eller anden måde kom vi også igennem det år. Og at hvis man er traumatiseret, eller hvis man er deprimeret, eller er inde i en meget svær periode, at man så lever ligesom i sådan en iltfattig kuppel, hvor ting foregår omkring en, og man ikke ved, hvordan det egentlig lykkes en at komme op om morgenen. Men at ting jo ændrer sig, uden at man lægger mærke til det. Og lige pludselig er man kommet tættere på dem, man elsker, eller man er kommet meget langt væk fra dem, men det er ikke nødvendigvis, når man opdager. Og hele bogen er skrevet i det sprog, at livet ligesom foregår, uden at de kan følge med. Og så skal vi have et par stjerner. Hvad siger du til? Den skal også 5. Også 5, det synes jeg. Og begrundelse. Kort begrundelsen er, altså, det er jo to vidt forskellige bøger, som jeg synes var sjovere at have med sammen, fordi at det er ligesom den nye norske med en immigrantbaggrund og den gamle norske, det store forfatterskab. Ikke? Men de fortæller begge to med stor og meget sikker hånd om meget store ting i livet, selvom man har små liv. Og det gør de begge to med fantastisk sprog. Tusind tak for begge 5 stjerner. Tak skal du have, Sofie. Ja, tak.